velkommen til Entreprenøren 2 Flugten. 18. august. Nej, og jeg har sovet længe i dag. Den 20 minutter over 8, mand. 3.418.957 kroner har vi på kontoen. Og ja, det er jo nogle dage siden sidst, og jeg har været rundt på de forskellige fabrikker og fået flyttet lidt og fyldt op og diverse, og nej, prøv at se min trailer der, den er blevet helt sort, mand. Det er fordi, jeg har været nede og køre kul også, mand. Nå, hvad var nu min plan, mand? Vi skal ned i det nye dernede. Der er lige nogle ting, vi skal lave dernede, inden vi skal videre her. Nu tænker jeg, at vi kan lige lade ham her stå. Ham kan vi køre herover, tror jeg. Sådan der. Nå, vi får lige op med det ret dengang, så skal vi åbne døren. Hvis vi kan ramme håndtaget, og så får vi lige slukket det. Nå, vi får lige lukket døren igen der. Sådan der. Nå, vi skal over have fat i geden derovre. Min dejlige glasgummiged, og så skal vi ned og kigge til sagerne dernede, som det står. Og der er jo blevet produceret lidt dernede, så det er mega godt. Men vi skal lige ned og rykke lidt rundt i det dernede, må jeg lige ved at sige. Op med den der, sådan der, og vi slår lige i bakken gang. Hvis selv den kan komme ud af, det tror jeg godt, den kan. Jeg sov simpelthen for længe, mand. Det er jo helt forfærdeligt, det der med, at man har sovet så længe. Ej, jeg har kørt til, de sidste par dage, jeg har tænkt over den der lastbil deroppe, og den der trailer, og den der gaffeltruk der, mand. Nej. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal, fordi jeg har jo lidt på fornemmeren, at mine store tunge paller, det kan jeg jo altså ikke løfte med den der lille bit gaffeltruk der, så jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Men den her fabrik her, den skal vi den dyne med her i gang. Meget snart. Nå, vi kan lige se herovre engang. Vi kan se herom. Den her over, vi kan også gøre noget helt andet, fordi vi kan ikke køre frem. Det er nok nemmere, at jeg bare stiger ud af den her, tror jeg. Vi kan lige sætte den her over engang. Sådan der. Så er den nogenlunde i midten af det, vi skal. Aha. Ud af den her. Nå, den kører jo på livet løs, den her maskine hen, så det er mægtigt dejligt. Herovre, der har vi fået noget kår og ud, så det er mægtigt. Det ser sådan ud. Og det er spændende, det har jeg aldrig set før. Nå, og herom på den anden side, der har vi det, der hedder noget gold ore. Og det er ikke noget, man kan bruge til at gulde. Det er ikke lige, hvad jeg ved af i hvert fald. Men nu må jeg lige se, hvad der sker. Men det ser sådan ud, og det er jo ikke, fordi det vælter ud af det. Det tager jo noget tid, før de der to ting lige kommer ud af den der maskine der. Det er jo ikke, fordi der er så meget af det der i selve de almindelige sten derovre. Herinde, der har vi fået gravel ud, og der kommer del med noget ud af. Der kommer lidt mere ud af, det er helt sikkert. Og det skal vi bruge til den her fabrik derovre. Og så har vi noget jernmalm. Det har vi jo set før. Det ligger herinde. Og herover der har vi jo resten af min sten, som jeg har kørt og smidt i den der, og i den der lille bandit der også. Og herover der har jeg så lagt noget, hvad hedder det, noget limestone over, som vi også skal bruge til det derovre, så vi kan få lavet noget, hvad hedder det, cement. Og det, den anden maskine skal jeg også have det for at lave kalk, men der, ved, der er kalk oppe i den derovre. Og jeg er nødt til at tage noget kalk herfra og smide over i min store fabrik derovre, som laver nogle ting for mig derovre, fordi den er løbet tør for kalk. Så det skal vi lige have gjort, som det allerførste. Så hvis vi lige får vendt skuden en gang, så skal vi helt ramme de der rør der. Nu ved jeg ikke, huske, hvor meget kalk der var i, men nu må vi se. Jeg tror, der er til en skovl, så kan vi altid køre en skovl derovre. Wow, sådan der. Jeg vil lige have fyret noget kalk ud af den her gang. Nu skal jeg lige have skæld. Jeg skal lige holde lidt mere lige. Det vil jeg helst gerne. Jeg vil helst gerne lige holde lidt mere lige. Og så kører vi stille og roligt. Jeg kører lidt voldsomt ind før. Sådan der. Så får jeg fyret noget kalk i den her gang. Så er det på vej ud, du. Bum, mand. Og i hvert fald til en helt skovl her. Så det er jo mere rigtig tungt, det her. Nå, men vi skal over på den anden side, og der er ikke så mange udgange herfra jo, andet end vi må køre op jo. Det bliver vi nødt til. Og han har stadig ikke været hente det der. Det er jo helt... Ja, det må han jo selv om jo. Han kommer nok og henter det en dag, tænker jeg. Og jeg har snakket med bondemanden. Skråstreg dyr, han er kommet hjem, og han har det faktisk rimelig godt.
Det var ikke... det var egentlig ikke så slemt med det der ben der, men... jeg undrede mig lidt over, hvorfor han havde det der politi på, og det ville han ikke rigtig ud med. Så nå, ja, det rager heller ikke mig, tænkte jeg bare. Men jeg har i hvert fald lovet at få afgrenet de der stammer for ham der, og han ville gerne have dem i 5 meters længde. Det er fint, det skal jeg nok ordne for dig, siger jeg så. Overhovedet ingen problemer. Og det var han super, super, super glad for. Ja, vi skal den her vej her. Så kommer ikke nogen, nej. Der kommer heller aldrig nogen herude på de her kanter her, men det er fint nok. Så kan jeg jo køre mig for mig selv ud og hygge mig jo. Ej. Skandale, jeg har sovet så lang tid, mand. Det er jo helt vanvittigt. Jeg havde ikke fået noget morgenmad, for jeg fik så travlt med at komme ud af hotellet, jo. For delen da. Nå, vi må vente med at kaste noget i skrutten til senere i dag. Skal vi lige ind her en gang, og skal vi op og have læsset det her af herinde i den her fabrik, for den mangler kalk nemlig. Åh, altså. Og så har jeg jo nogle forskellige remedier, jeg kan få solgt, for jeg skal jo dele med Hassan for at få det hele til at fungere her. Så er den del med ved at være færdig. Lige for den her, så er det, vi kan tippe den lidt mere. Så går det lidt stærkere. Så er der en der. Vi slår i bak. Forhåbentlig. Mægtig godt, mand. Men herovre, der kan I se, vi har jo masser af de der trækasser der. Jeg kan jo også vælge at køre det ned i minen, i stenminen, hvor den skal bruges dernede. Eller også så kan jeg sælge det, men det ved jeg ikke helt endnu. Men herom, prøv lige at se herom, ikke? Der er tre af de der paller der med sten, mursten eller betonsten. Så er der to af dem der, og der er to af de andre der. Så det er fint nok. Det kan jeg jo også få solgt jo. Hvis det nu skulle knibe med at mangle nogle penge. Men det kan man så godt sige at gøre jo. Nå, nu skal vi væk herfra, fordi jeg skal ikke køre rundt herovre i dag. Vi skal lige ned og have smidt nogle sten i den der gule maskine dernede. Over på min grund der. Så skal vi have gjort noget gravel og noget limestone. Over til den der fabrik, så vi kan få gang i den der, så vi kan lave vores egen cement. Og måske også få solgt noget af det der cement. Det bliver jo mega godt. Det er lige projektet, og så lige få kommet det over til en gang. Ja. Det skal nok spille alt sammen her. Åh, det er godt. Og så skal vi kunne hjælpe mig også at grave noget af det sand op, der ligger heroppe. Og der må jeg jo bruge min gravged. Ikke gravged. Gravged. Hvad er en gravged? Det er der ikke noget, der hedder. Men vi har vores Volvo gravmaskine. Og der kan jeg måske forhåbentlig få det mest op. Vi kan lige gå op og se her engang. Det ligger heroppe. Det er det sand, der ligger heroppe nemlig. Men vi har også det sand, der ligger nede ved oliefabrikken dernede. Men det der sand der, det kunne vi jo godt der. Og jeg har ikke nogen grund til, at det ligger der, hvis jeg kan bruge det nede i min maskine dernede. Men jeg er nødt til at grave det op jo. Og jeg har jo egentlig kun den der Volvo gravmaskine, men den er også finere. Så den skal vi også op og lege med i dag. Det er jo noget tid, siden vi er udkørt den sidste jo. Men nu skal vi lige ned og passe lidt af det her, så det kører, som det skal jo. Og det er jo dejligt, at det bare kører, som det skal. Det er vi ikke. Det er ikke så tosset endda. Nå, jeg tænker, at vi kan tage noget af det her over, noget limestone her, så får vi lige fyret noget af det over i den derovre. Og så skal vi have noget gravel over i os og noget vand. Sådan der, og det her, det er altså tungt at køre med. Den løfter altså bagenden på den her maskine her. Men det er også fint, og det er også fordi, der kan være mega meget lidt gold der. Nå, det skal vi have fyret over i herovre. Forhåbentlig. Wow! Nu skal jeg lige passe på her. I kan også se, den løfter jo altså bagenden her. Det er godt, der er de der jernhalosser der på, så det ikke går galt. Så tror jeg, vi er ved at være der her. Hold da fast, mand. Det var jo helt vanvittigt. Vi skal også have noget, hente noget vand herover til, og det skal vi have fyret ind i det der maskineri der. Det skal vi også have gjort, så der er masser af ting at lave hernede. Og hvis nu vi lige tager et læs mere af det her, så kan vi jo tage... nu har den jo lidt kalk derovre. Det er dejligt, at jeg kan få lavet min egen kalk her nu. Det kan jeg godt lide. Sådan der. Lige den der lidt nedad der. Sådan der. Sådan så vi kan få... Nej! Det kunne være, at man skulle ønske sig en større gummiged hernede, så. Det ville nok være på sin plads. Nu skal vi lige herover af, sådan der.
Må vi lige fyre det her, vi kører. Kører det så forsigtigt, fordi den drejer jo bare på det hele her, må jeg lige ved at sige. Så, nu er den forkert vej. Så tager vi to af dem, har vi taget, så tager vi lige to skovle med noget gravel også, tror jeg. Det bliver vi næsten nødt til. Det har vi herinde, det har jeg lagt herinde nemlig. Det er mega godt, jeg har fået lavet det her, så der er plads til de forskellige ting nemlig. Det er jo, det er jo super fedt. Og det er altså også tungt at skulle gøre med. Det er ligesom om, der mangler lidt comeback bag i maskinen her. Men jeg ved faktisk ikke om... jeg ved ikke om der er nogen, der sælger vigtigste sådan noget her bagpå. Det er nok svært at få fat i, kunne jeg forestille mig. Så jeg må ligesom klare mig lidt som jeg, så godt som jeg nu kan jo. Sådan der. Vi får lige skoven tilbage engang. Der er der noget, jeg har glemt her. Den skal da have noget mere, den der, skal den ikke? Nu er jeg ligesom gået lidt... der er ligesom om, der er noget... Jeg kan ikke se noget for mig her. Det skal jeg lige have fundet ud af, det der. Det bliver altså nødt til. For det, mand. Nå, men vi kan i hvert fald hente et læs vand herned til os. Det tænker jeg, det vi må over købe noget vand. Det bliver vi simpelthen nødt til. Men jeg har været oppe, fået kørt mit træflis, som jeg havde liggende op ved min pillefabrik. Som jeg har fået lavet for noget tid siden. Det har jeg kørt ind i pillefabrikken her de sidste par dage. Så har jeg været oppe og kørt en masse kul. Jeg har været oppe og kørt en masse kul i... min elektricitetsfabrik også. Så det er også gjort. Ja. Der er mange ting. Jeg har også kørt nogle mere sten herned, men det holder jo ikke. Jeg har brugt de der sten i maskineriet hernede, jo, så det er jo delt med, mand. Tænker vi kan... Hvis vi kan få den der skovle op, så vil det være rart. Sådan, nu gør vi lige sådan der. Så kan vi lige se, om det spiller ad her. Wow, man skal altså lige være det for sent. Skal vi lige have den der ned i gang. Så for del, mand. Jeg ved ikke, om vi bare skal give den her en skovl, og så den anden der om bagved også en skovl. Det tror jeg næsten skal. Jeg tænker, det må være fint nok. Så må jeg få hentet noget mere sten herned til på et tidspunkt nu. Eller skal vi give dem to? Vi kan godt. Kan der blive til to hver? Det tror jeg egentlig godt, der kan. Nu tager vi lige den her over først og giver den en skovl også. Det er vi lige nødt til. Lidt nødt til. Og så er det jo meningen, at vi skal have noget sand i den her maskine ned, så vi kan få gang i det også. Og det er jo det, vi skal op og grave jo. Op fra hullet af derop. Så ja. Det kan nok gå alt sammen. Og så skal jeg også hente noget paydirt op fra min Stonewash-fabrik. Der har jeg også fået kørt stenen op. Den var jo også gået tør under ferien der. Det er jo det, hendes også, mand. Men sådan er det bare. Det kan vi ikke lave på. Hvad vi fedder den lige herover, så tager vi lige og giver den her en skovl mere herom. Sådan der, mand. Det er meget godt, det her. Så er den også færdig der. Ah, det er godt. Den er færdig og færdig, men nu kan det da køre lidt bedre. Der var noget i forvejen, men man kan jo lige så godt få det fyldt op, så det bare kan køre jo. Det er jo vigtigt, at jeg får det tømt ud også, fordi der kan jo dele ikke være så meget i det der. Men vi kan jo lige se, om der er noget limestone i den der fabrik der. Det kan jeg faktisk ikke lige huske. Jeg fik jo ikke kigget på min iPad her til morgen, fordi jeg kom så sent op med. Bare altid lige at sidde om morgenen og så lige få hygget lidt med den gang. Nu skal vi lige se sådan der oppe over der. Bum bum! Skal vi lige den der ud? Ja, tak. Sådan der, mand. Jeg har også fået hentet træ. Noget af det birk, der ligger jo en masse birktræ stadig op på den der kæmpe græsmark, som jeg har fået fået fedt af alle træerne på for ham der bundmand der. Og jeg tror, der ligger, er det en eller to store... det kan egentlig også godt være, at der ligger tre store bunker birktræ stadigvæk. Men det skal også bare hentes på et tidspunkt og køre det til Savvæg. Men Savvæg er jo også gået stå, og der står så mange produkter dernede. Planker og paller, som som jeg ikke bare kan stille, faktisk. Men vi skal lige finde ud af, hvad der er bedst, jo. Det der jernmalm der, jeg har, det er det, jeg ikke kan komme af med det til en ordentlig pris endnu. Nu har de rykket prisen, mand, til senere hen. Det er delen træls. Nå, nu skal vi der den her ned.
Sådan der, og sænker den der. Så stopper vi lige den her bandit her engang. Så skal jeg dele mig ud, og jeg skal have... Det er en orange trailer på et over. Eller næh, ved du hvad, vi kan tage den med vandet. Så kan vi køre ned og hente noget vand først i hvert fald. Det tænker jeg lidt. Det vil være det smarteste. Så kan vi godt finde den her over, tænker jeg. Nu skal jeg bare lige se, det var... Var det ikke den side, vi skulle over på den anden side derovre? Ja, det var herovre, der var plads nemlig. Kan jeg huske noget om. Nu ser det ud i spejlet derovre herovre, jo, den er god nok. Den er god nok. Så kan vi lige få sat ham af her engang nemlig. Jeg tænker, det må være... Det må være der omkring, tror jeg. Det prøver vi lige. Så, kom fødderne ud. Og må det ikke, vi kan... Nej, nu skal jeg lige sådan der. Ja, tak. Mega godt. Nu vi bare den der trailer på det her, eller tipkasse, eller hvad delen det nu var, det var for noget. Så, og man skal jo lige ramme rigtigt den her, fordi ellers så kan der ske ting, og så jeg kan jeg godt fortælle jer. Og det gider vi ikke. Se, der var der allerede ved at gå galt, mand. Nej. Bum. Sådan der, mand. Det var ikke den her, vi skulle have på. Nå, ved du hvad? Jeg kører op og henter noget paydirt først. Nu har vi fået den på. Og så, ja. Skal vi have hentet ned til den her. Det bliver vi delt med nødt til. Nå, men køreturen den springer vi over. Og så ses vi, når jeg kommer hjem igen. Med noget dejligt, dejligt paydirt til den der lille bitte guldfabrik, vi har der. Så det er skønt. Det hele skal jo helst køre jo. Men vi ses. Om ikke så længe. Så er vi hjemme igen her, med noget dejligt paydirt. Et helt læs var der, så det er jo dæmme godt. Det var mægtig fedt, mand. Sådan er det, du. Giv vi bare lige ind over her, så vi kan få det her chippet en gang. Sådan der, og så kan den bare begynde at chippe det. Det er mægtig godt, det der. Den var jo også gået død hen. Men nu kører meget af det igen, så det er dæmme dejligt. Det er mægtigt godt. Kommer den der ned i dag, eller hvad sker der? Vi skal lige have den der om bagpå med ned også. Det kan jeg jo gøre samtidig med. Så tror jeg, det hele er der. Vi kan sikkert godt komme forbi her, tænker jeg lidt. Sådan der, mand. Nå, men vi skal have noget beholder på, så vi kan få kastet noget vand i med fabrikken derovre. Jo. Skal vi lige have den her runde, og så kan jeg se, vi skal ind imellem den der og den der. Sådan der. Det må være sådan cirka her omkring. Skal jeg sige den derovre? Den siger også, den er god fin. Så kan jeg lige se, hvor langt vi er. Det må være der. Det bliver simpelthen der, jeg kan godt fortælle jer. Hvad med de der fødder? Kommer lige ud? Ja, tak, mand. Så skal vi have vandbørn på derovre. Sådan der. Og vi kan godt køre, tror jeg. Mægtig godt. Så er vi ude, så vi godt begynde at svinge rundt, nemlig. Sådan der. Så er det bare ind under her også, du. For den, mand. Vi skal over have noget vand. Wow. På med den der. Og vi vil lige have fødderne ind derude. Så er der en der. Så går turen over og får købt noget vand. Men det bliver vi jo nødt til. Det er mig aldrig dengang, jeg fik en skideballe af ham til at politimanden, når jeg ikke må tage ned fra floden af. Nå, sådan er det jo. Det er jo også fair nok, kan man sige. Det er jo fair nok. Vi skal tøje her, og vi kan godt nå at komme rundt. Sådan der. Sådan der, mand. Jeg har lidt varmt i dag. Det er jo 30 grader, mand. For en i skibet, ser jeg bare. Det er jo helt vanvittigt. Vi kører ned her. Sådan der. Han har da kun fået pløjet den mark der. Han har da ikke fået sået noget i den her. Det ved jeg selvfølgelig ikke, hvad han skulle jo. Men det er også lige det også lige meget jo. Det er lige meget. Det er nu, det er blevet ordnet i hvert fald. Og vi har også alle de hus der, vi skal have i lag på et tidspunkt. Men jeg ved, jeg kan jo ikke nå det hele her, mand. Jeg kæmper en kamp for at nå det hele. Jeg kunne jo også bare lade være med at tage på ferie, men det var simpelthen fristende. Og det var simpelthen den fedeste ferie, jeg nogensinde har været på.
det kan jeg også sige. Nej, hvor mødte jeg mange søde med rare mennesker. Nå, der kommer ikke noget futtog der, så kan vi godt give den noget gas indover her. Forhåbentlig. Vi er herinde engang, og vi skal lige have bomben op, og man kan jo dele med tæt på her, for der sker noget. Vi kan køre det forsigtigt fra. Sådan der. Nå, badambom. Ved du hvad, jeg tror, vi kører forlængs ind en dag. Kan man ikke det, så kan man godt vinde hen, tror jeg. Jeg ved det ikke, men vi prøver lige at prøve en gang. Det vil jeg lige lade være med at ramme noget her, sådan der. Jeg tror også godt, vi kan vinde her, for den vinder jo altså rimelig godt, den her. Wow. Oj, vi klarer den lige. Haha, hvor godt. Vi får fyret vand i, og så ses vi om et øjeblik. Så Dannemann, 4.285 kroner i omkostninger for at købe vand. Ja, det kan man bare se jo. Kommer jeg ud der, kan jeg lige se, jeg rammer ikke noget der. Nej, nej, det plejer også at kunne komme ud i hvert fald. Sådan der. Mægtig godt. Så skal vi hjem og have fået lidt til det vand af i den der cementfabrik der. Så skal vi lige have den der åbne igen der. Når vi kommer tæt nok på. Ej, det er jo fattigt, man skal så tæt på, altså. Det kunne de godt have lavet anderledes. Nu skal jeg lige se her. Den her, den er lidt mere giftig, for fordi ved den der mur der, man kan ikke se en disse, mand. Ja, ja. Så. Der er læst på. Pas på, man ikke vælter her, altså. Jeg ved ikke, om jeg kan få solgt det der jernmalm, jeg har nogen andre steder. Det er lidt irriterende, fordi virkelig godt for ting, at få det solgt. Og så, jeg tror, jeg skal op og snakke med Fernando på et tidspunkt, fordi nu kunne jeg godt snart tænke mig at få det der kæmpe monstrum ned i den der kulmin der, til at køre, så den kan få gravet noget kul fri, nemlig. Det ville dele med være dejligt, for jeg kan godt se, at jeg er ved at løbe tør for det løse kul, der lå dernede jo. Så kan vi godt give den noget gas her, så vi kan komme op væk herfra, du. Jeg ved ikke, jeg aner ikke, hvem der kan lave sådan en maskine der, men jeg er næsten sikker på, at Fernando han kender en. Så det ville dæmme være dejligt, hvis han kunne finde ud af det for mig. Det tænker jeg lige i hvert fald. Nå, så skal vi herned af. Wow, hold der. Jeg er sindssygt glad for, at jeg har fået lavet det hernede, mand. Hold fast, mand. Det bliver mega godt. Jeg kan kun forestille mig, det bliver godt, det her. Så skal vi herned af med lastervognen her, du. Bum, mand. Men jeg har også tænkt på den der, det der tilbud, han kom med til mig dernede. Hvad hedder han, Carlos, med den der lastbil og trailer og gaffeltruk der. Det er jo det med billigt, mand. Men jeg ved ikke, om jeg kan komme op på, min pillefabrik, når jeg skal have kørt piller væk, jo. Fordi det er jo det med så bulet deroppe af, og der er de køreblader og ditten og datten, mand. Nå, vi skal have læsset noget vand af her, og det skal jeg lige ud og have set på. Jeg ved ikke, om jeg går, jeg lige skal lidt tættere på her, tror jeg. Vi skal lige bare lidt derovre, sådan der. Bum, og så kan jeg lige få kørt lidt fremad igen her. Så prøver jeg lige at stoppe her engang, og så må jeg lige ud og få kigget på sagerne her. Så vi ses om et øjeblik. Så kører det. Det er en dylme, mand, så der kommer vand ind. Nu ved jeg det. Den skal også have sand herovre for at dele, mand. Det er vi jo nødt til. Sand skal den have. Gravel og vand og limestone, så det er dejligt. Nå, nu tror jeg, at den bliver færdig, så det er jo mægtigt godt. Nå, vi kan godt køre videre. Bum, vi kører. Ja, tak. 16.000 liter vand har han fået, og spændende at se, hvad den bruger mest af hernede, den der fabrik der. Nå, men nu skal vi dele mig op og grave. Vi skal have noget af det sand fri, så vi har det op. Og jeg tænker, jeg kan jo tage traktoren og så min gule dumper trailer op. Eller man er møgbeskidt, så kan man da godt bruges til at køre det sand i, tænker jeg. Det tænker jeg, hvis godt den kan. Jeg tror bare, vi tager ham her, så kører vi ham her ind engang. Jeg ved ikke, om jeg skal fjerne de skovle, jeg har liggende deroppe. Det kan egentlig godt være. Eller skal vi se, om vi kan få det væk uden dog. Nå, vi stopper der. Og så må vi ud af den her. Vi kan lige rende op og kigge en gang, og så se, hvordan der vil ledes her. Kan jeg komme til at grave, mens de skovle det ligger der? Ja, det tror jeg egentlig godt, jeg kan. Og så den anden ved siden af det. Ja, det skal nok gå. Det er overbestået.
Derovre har vi... Jeg skal lige over have min... Mit værktøj på derovre. Vi kunne også lige tage traktoren først, og så få kørt den op. Det ville være en rigtig god idé. Entreprenør. Tag dig nu sammen, mand. Sådan der. Ned med den der. Og vi skal lige have... Der er den der også. Den der dør, den gider vi altså ikke lukke. Larmer den her, mand. Det er en fed traktor, den her. Den har den fedeste farve, den her. Jeg synes, den er så lækker, den her traktor her, altså. Det vil lige være sikker på, at lige få den der på. Sådan der. Den her vej rundt. Kan vi ikke uden at ramme noget af det der røde røde? Ja, så er det ikke fedt, han har fået planeret det hernede. Ah, men det er der bare. Det er, hvis nu vi kører den anden vej rundt her, tror jeg. Det er godt på måde, der er ikke til at vandre her. Skovmaskinen har jeg sat hernede. Jeg vidste ikke lige, hvor jeg skulle sætte den. Det tror jeg godt, vi kan. Hvis vi holder langs den der trailer der, så må det være fint. Der kan jeg formentlig godt nå med maskinen, jeg tænker jeg lidt. Det der, det må være fint der. Nå, vi må hellere lige have den der op i gang. Ja, vi stopper den, det kan vi lige godt. Sådan der. Der er masser af plads. Masser af plads. Det skal der være. Nå, vi skal have en fart på her, for det går ikke alt det her. Det går simpelthen ikke alt det her. Jeg måtte også ned og købe noget boreudstyr til, til min olie raffinaderi dernede. Så får vi startet banditten her, og den koster også. De koster jo lidt, de der ting der, men sådan er det. Nå, nu kører vi lige op og får hentet den der op i hvert fald. Så får vi lige den der på derovre. Sådan der. Og vi skal hente skovl på os. Kan vi lige have den drejet lidt der. Sådan der. Og vi skal lige længere hen, kan jeg se. Det der, det var så helt i vejret. Sådan der. Mægtig godt, mand. Så skal vi til bagse her, og det var sådan nogenlunde lige tilbage, tror jeg. Han ser noget ved spejlet. Han ser fint. Der er ikke noget spejl herovre, men vi er i hvert fald kommet. Wow! Ved du hvad, vi kan også bare gøre, at vi kører den her vej herovre. Okay. Og vi holder den ene eller den anden vej deroppe og graver det der sand op der. Det kan jo være fuldstændig lige meget. Men nu er der problemet igen. Jeg skal tisse. Og jeg har tænkt over det her de sidste par dage. Jeg bliver nødt til at søge læge snart, tror jeg, fordi det er simpelthen ikke rigtigt, det der. Nå, kan vi ikke få den der ned derude? Det kunne jeg godt lige tænke mig. Sådan der. Og så kunne jeg... Eller hvad? Nej, ved du hvad? Vi prøver at tage den uden. Det tror jeg godt, vi kan. Men jeg skal altså lige ud og tisse en gang. Det bliver jeg nødt til. Hvor kan vi tisse? Vi kan tisse herovre. Vi ses om et øjeblik. Øj, det var godt det der. For damn, mand. Der er noget galt med... Der er noget galt med understillet her på mig, tror jeg. Nå, men vi må jo gå til lægen. Jeg tænker, vi skal måske lige bakke en lille smule her. Vi skal dele med at grave det op. Men vi skal jo både have til det ene eller andet dernede, så, men det er jo fint nok. Nå, lad os få fyret noget sand op. Her må vi se, hvor meget vi kan nå her. Eller så kan det godt være, at jeg skal op og låne, eller lege den der minigrav igen der for at komme derned. Det kan jeg også se, hvorfor det er, mand. Så, derinde, mand. Men det går nok alt sammen. Det skulle det gerne gøre i hvert fald. Det kunne egentlig godt være, at vi lige skulle sænke den der lidt. Det tror jeg lige, vi gør sådan der. Så det kan være, at det hjælper lidt på den forreste i hvert fald. Det hjælper lidt på den forreste lidt. Nå, den der. Altså. Der er meget arbejde med det her. Men som sagt, så skal jeg virkelig have gang i den der store maskine dernede. På det der, jeg var lige ved at sige kultår, men det er det jo ikke. Det er jo min store kulmine. Så det skal vi have snakket med ham der, Fernando, om. Han må simpelthen kende nogen, der kan gøre det der for mig. Det er altså lidt vigtigt, at jeg kommer for at lave det dernede. Og jeg kan jo også, det ved jeg faktisk, jeg kan. Jeg kan få solgt en masse kul også jo. Med futtoget op, når det kommer jo. Men det er jo bare lige et spørgsmål om, hvordan og hvorledes jeg kan få det til at hænge sammen. Og der er lige sådan en bulen der, kan jeg godt. Så kan jeg da bedre forstå, at jeg ikke kan få det.
Eller få det med op der. Få noget af det med op. Ja, det er det der med, man skal ikke grave for hårdt. Den rykker hele maskintøjet her, mand. Sådan der. Så må vi jo lige rykke den her lidt derud af. Det kan vi jo også gøre. Vi holder jo pænt langt fra kanten, kan man sige. Men jeg må da ikke, det nok skal gå, tænker jeg. Det håber jeg da. Det håber jeg. Men der går lige nogle skovlting. Vi kan lige få den der lidt op igen der. Sådan der. Vi kan lige prøve at rykke den her lidt. Sådan der. Vi kan også bare passe på, at vi ikke kommer for tæt på, fordi så kan det altså hurtigt gå galt. Kan jeg ikke godt nå over til den der nu? Det håber jeg altså, jeg kan. Men så skal jeg ikke køre. Så skal jeg rykke traktoren nu selvfølgelig. Det er jo klart. Det er jo mest mening. Skal vi lige se, om vi kan nå det over der? Jeg ved det er ikke. Det er lige før. Jeg kan ikke få armen længere ud der. Nå, det går lige, tror jeg. Sådan der. Det går lige nøjagtigt, mand. Sådan der. Ja. Ingen problemer. Så. Jeg snakker, den er fyldt op, mand. Det er jo helt vanvittigt, det der. Men jeg tænker, vi kan vel godt, det kan jeg ikke nå at få gravet op, så jeg kan fylde den to gange. Så kunne jeg køre et læs over i hver ting. En til cementfabrikken, og så en til knuseren, så vi også kan begynde at få lavet det der sand, det her nemlig. Eller få det udvundet, hedder det. Det kunne være en meget god idé. Og få det i gang også, fordi så har vi mere, vi kan få solgt. Så kan der ikke være med i den der bandit der. Nu skal vi lige passe på, at vi ikke sidder fast. Sådan der. Sådan der. Nu får jeg lige den der op ude foran der. Så tænker jeg, at vi kan måske køre lidt herover i. Uden at få det der. Ja, så skulle jeg jo flytte det der. Det gider jeg altså ikke lige. Det gider jeg ikke lige nu. Nu skal vi lige have noget mere sand i den der. Sådan der. Den her, den kan lige stå der. Bum. Imens vi lige får kørt den der traktor ned i gang. Vi kan vel også... Der kan ikke komme ind der. Ej, det der skram, det skal jeg også fjerne. Vi prøver at se, hvor meget vi kan få op der. Eller så må jeg ned og have lånt den der minigrav der, så jeg kan få det i midten der. Jeg kan ikke rigtig... Så skal jeg flytte det her, så kan jeg køre ind der måske. Og få noget også. Nå. Men det bliver ikke i dag. Nu skal vi op i den der, og vi skal lige have den der ned i gang. Og så skal vi også starte på stigen. Sådan. Er stige afsted, Marker? Det er godt, man har luft her. 32 grader der. Det er fuldstændig sindssygt, hvor meget det er. Det går jo nok. Nå, men 25.000 liter sand har vi her. Og det tror jeg altså, hvis vi sidder over i fabrikken i år, så kan vi nemlig få gang i den her... Hvad hedder det? Kan jeg komme rundt i måske? Ja, det tror jeg egentlig godt, jeg kan. Og der er masser af plads. Så kunne jeg få gang i den her fabrik. Få lave vores egen cement. Så. Vi bare den der bandit ind over der, så vi kan få læse det her, ikke? Sådan der. Mægtig godt, mand. Den trænger godt nok også lige til en skylder, du. Men sådan er det, når man er nede og kører kul, og så bliver det bare sort alt sammen. Der er ikke noget, vi har ved det. Bum, så blev den færdig. Vigtig godt. Hold fandt, jeg måske det her. Det er undre mig, at jeg ikke kommer ind. Sådan er det. Nej. Jeg fik bare en idé, at jeg skulle prøve den der krav. Nej, det går ikke. Det tør jeg ikke. Jeg skal ikke... Det er jo min beskidning. Det tør jeg slet ikke. Nej, det går ikke. Nå, hvis du beholder lidt tættere på denne gang her, så skal jeg ikke være så nødt for ikke at kunne låne. Tænker jeg lidt. Det må være fint omkring. Kan vi ikke sige det der? Det tror jeg. Bum. Nu gider jeg ikke slukke den her. Nu kan den godt stå og køre lidt. Vi skal videre herover i teksten. Ja, det skal vi lige op på i gang. Sådan der. Så kører vi delen med videre her. Nu kan jeg godt svinge rundt her også, for så bliver jeg delen ked af. Jeg lige har trukket den ene arm den der, sådan der. Åh, det er fint det her. Der er ingen problemer. No problemos. Men det skal nok gå alt sammen.
Bum, mand. Ej, der fik jeg ikke meget i den her skulde. Så går det, når man er lidt for hurtig nogle gange. Ja, ja. Men vi prøver bare igen nu. Sådan der. Det er mægtig godt, det her. Sådan der. Kan vi nå noget af det, vi har lige her omkring? Vi kan tage noget af det her over, så er der der. Det bliver også måske. Så. Det er godt noget dernede, kan jeg se. Vi kan have noget af det der med også. Vi kan få det skrav, og sådan der. Mægtig. Nu skal jeg lige se, skal vi, jeg skal lige se derude, så vi lige dreje lidt herover ind, og rammer ikke den der omme. Vi må kunne få noget af det, der ligger dernede, det er bare det er svært at se det, mand. Vi må give det et skud på, så godt vi som nu kan det her. Hvis nu vi lige tager det fra siden her, sådan der. Så. Men jeg kommer ikke hen og får alt det, der ligger derovre, det bliver svært. Det bliver mega svært at få det op til her i hvert fald. Så skal jeg nok ned og bruge den der minigrav igen. Sådan er det. Kan vi få noget af det her også? Det kan vi sagtens. Sådan der. Vi kan lige bakke det mere her. Vi vil også få noget. Der skal nok blive til en trailer mere. Det er helt sikkert da. Wow! Skal vi lige lidt fremad her, så det ikke kan nok gå galt her. Og det er den tæt på, der. Kan man godt blive sommerforkølet? Jeg har det som om, jeg er ved at blive sommerforkølet. Det er virkelig skidt, det der. Eller kan det være den ferie, der har gjort det? Jeg ved det ikke. Jeg synes stadigvæk, jeg har jetlag fra den der flyvemaskine der. Det er jo normalt ikke mig at flyve. Jeg er ikke så glad for at flyve nu. Det er sådan set, ikke? Så. Må vi dele med, eller snart være færdige her med den her, tror jeg. Nej, der kunne godt være med endnu. Der kunne dele med godt være med endnu. Sådan der. Ja, der skal nok ligge måske to læs mere, så det er... det tror jeg næsten, der gør. Må den ikke, der gør det? Når man først lige får det hele skrevet, det kan godt være, hvad der er mere. Det ved man ikke. Sådan der. Så. Murvelum. Nej, den knæk. Nej, nu skal jeg ikke helt ud på jorden. For en del, mand. Der var jeg ikke lige hurtigt nok der. Nu må vi lige op igen der. Det kan jeg ikke ligge der og flytte. Sådan der. Jeg tænker, at det kaster vi lige her ned sådan der. Så kan vi... hvad gør vi? Skal vi ikke bare lade den her stå? Tænker jeg lidt. Jeg tænker, jeg skal lige lidt fremad, fordi jeg skal også ud af den her, jo, fordi ellers så lander jeg nede i det hul der, når jeg skal ud. Det gider jeg simpelthen ikke. Ej, ved du hvad, vi kører lidt herover af, tror jeg. Så er jeg sikker på, at jeg kommer ud til et ordentligt sted, og kan stå af. Sådan der. Vi vil lige sætte ham herned der. Og så får vi slukket den der. Og så kan vi lige lukke døren en gang. Bum. Sådan der. Og hvad jeg lige skal flytte det der, sådan, så jeg kan få gravet det der over op der, så det er fint nok. Jeg ser hernede. Jeg ved ikke, jeg ved, hvad der har været hernede. Jeg ved ikke, men der ligger masser af sand i hvert fald. Det er bare mystisk. Der er de der huller der. Jeg tænker, der må have stået nogle huse på et tidspunkt. Eller et eller andet. Hvad er det her? Det ligner noget skrammel fra et eller andet. Ja, fisk. Nå, op i den her. Sådan der. Og man kan lige snise ud af... hvad hedder det? Uden at køre rettet op der. Jeg tror faktisk, jeg har tabt det der dumme, der sidder her foran på mig. Og det er altså dejligt. Det er virkelig dejligt. Så er jeg tænker, at jeg får skal løbe det der ret dumt der hver gang. Tænk, hvis jeg blev tyndere og tyndere. Ja. Nå, vi skal ind i den der nede, skal vi lige have fyldt op med noget sand også her. Og ved du hvad, vi tager den hele vejen rundt her engang. Og den der. Det er det, der fylde noget af det. Det er lækkert. Skal vi lige rundt her engang? Det er muligt, der er ikke så godt så meget vand. Nu har vi det hele med rundt her engang. Det er ingen problemer. Sådan der, og vi får delt med lige tilbage i det engang.
Ja, så godt det der. Hvad står der derovre? Nå, okay. Det er sindssygt lækkert, det der. Så blev den færdig. Det kan vi godt det fede løbet af her. Nå, hvad skal jeg så lave? Det ved jeg ikke helt. Jeg kunne godt tage geden med nogle palker, så kunne vi køre over for læsen og bare. Og så får det ikke gjort klar til at få det solgt i morgen, fordi det når jeg ikke i dagen. Havde jeg andre planer, det ville jeg faktisk ikke kunne køre. Nå, det ved jeg ikke. Vi kunne også køre op og hente noget, hvad hedder det, råolie, tror jeg. Det kunne vi egentlig også gøre. Så tager vi lige en køretur deroppe. Skal lige op og se. Nej, jeg skal også hente de der, hvad hedder det, de der paller nu, mand. For den, mand. Der står jo mine paller med gas. Bum, badum, bum, bum. Nå, vi stiller lige den her i år. Sådan der. Tag lige det der ret op der, så er jeg sikker på, at det går helt galt, når jeg skal ud. Og den der. Så vil jeg lukke den der. Mega godt. Ved du hvad, jeg tror, vi kan op og hente noget råolie. Det bliver vi nødt til. For dagen, mand, vi skal ud og køre i den her Unimog her. Bum. Kan du starte, Basse? Det kunne den godt. Så er det bare om at komme ud. Vi skal op og hente, og det er den rigtige, vi har på, så det er dejligt. Der er masser af råolie op, som vi skal smide ned, og så vi kan få lavet noget diesel. Og så må vi op og sælge noget diesel op hos, hvad hedder han, Fernando. Det bliver mega godt. Nå ja, så kommer op og siger, hvad er, kammerat, nu skal jeg have solgt noget diesel til dig. Nu skal jeg ikke købe det mere af dig til dine store overpriser. Man, det er jo fuldstændig sindssygt, det der. Nå, det er tid til, at vi kører det op i en fart. Og så ses vi på oliefabrikken. Whoop til, mand. Kom så op, mand og Bas. Så fik vi... prøv at se derovre, der står paller med... Det skal hente stå. Fordel, mand. Dej! Alle de container, det er jo fuldstændig svedt ud. Det har jeg glemt, mand. Jeg skulle ringe til ham der... Nå, vi skal lige have fyldt op her. Det bliver noget, skal jeg lige... Sådan der. Ja, jeg er fuldstændig svedt ud, mand. Dem skal jeg have solgt jo. Jeg fandt jo en, der gerne ville købe dem, nemlig. Nå, ham må jeg lige hjem og ringe til, og så skal jeg dæme høre, hvordan han vil ledes, hvornår han kan komme og hente dem. Han har lovet at komme og hente dem, så det er jo dejligt nok. Det er jo dejligt nok. Vi har 4500 liter råolie med ned til min dieselfabrik. Og der kommer ikke noget tog, så kan vi jo bare køre. Mega godt, mand. Ej, nu er den oppe på 33 grader. Det er fuldstændig sindssygt, det her. Hold fat, mand. Der kommer ikke nogen, og der kommer heller ikke nogen der. Så er vi del med ræset afsted her. Det burde være umuligt at svede så meget, som jeg gør. Nej, hvor jeg også glæder mig til at gå hjem og i bad. Man sveder, selvom man bare sidder stille, mand. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Hvor har han nu gjort den der trailer derinde? Nu er den der væk. Altså, det kan ikke være rigtigt, mand. Eller har han kørt den her om på den anden side? Åh, ja, det snakkede han godt nok noget om. Ja, ja, den står deroppe, du. Ja, det er ellers et... Det er et lækkerste køretøj. Med trailer og gaffeltruk, mand. Men jeg kommer nok ikke til at kunne løfte mine store, store betonelementer derovre med den der gaffeltruk der. Ja, det er jo lidt noget skidt jo. Men jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre nu, men det finder jeg nok ud af på et eller andet tidspunkt jo. Nu skal jeg lige være sikker på, at der ikke kommer et eller andet kæmpe tog og drøner mig ned her. Og den der. Wow, det er også en ordentlig kant, der kommer over, mand. Så, nej, forstår den flot, den mark derude. Det er jo helt vildt. Det er fuldstændig vildt, det der. Bum, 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 bum. Det kunne jo... Ja, vi kunne jo godt lige tage geden og sætte nogle palgaffer på, og så køre over læs. Jeg skal bare have fundet ud af, om jeg skal køre til...
Hvad hedder... Åh, det er den der vej. Den er så skiv, den her vej. Men jeg kunne godt køre over og læse noget af det her ord, der står herovre. Og så finde ud af, om jeg skal sælge det ned på... hvad hedder det... logistikcenteret, eller om jeg skal op til byggepladsen derop og få solgt. Jeg ved, jeg skal lige høre på byggepladsen, om det er dem, der mangler noget. Ja, det ved jeg ikke, men de har faktisk lovet at ringe, når det er, de mangler noget. Men det går nok. Nu skal vi lige have tappet af her engang. Nu skal vi lige rundt en gang. Sådan der. Og vup til... Så tror jeg, vi kan få det af. Og så tror jeg, der ligger omkring, jeg tror lige knap, der er 900 liter diesel herinde i. Men det, jeg gider ikke at køre over og hente de der. Jeg kan lige så godt vente til, den er fyldt. Jo, så kan vi jo køre, tage den anden tankbeholder til den her maskine her, og så kører jeg ned og får det solgt, når den er fyldt helt op. Sådan der. Og så må vi se, hvad han giver for det der diesel dernede. Det er jeg lidt spændt på. det er også noget gammelt skrammel, mand. Jeg ved ikke, hvorfor det der gamle skrammel, det står derinde. Majtasker og biler, mand. Og rent mig helt vildt, mand. Det tror jeg, hvor kan vi ikke smutte igennem her, kan jeg se. Det vil vi skal gøre. Der kommer ind og to. Wow! For det, man kommer helt sidevendt over her. Så skal vi igennem den her gate. Eller bom. Om man vil. Altså. Ham bummanden der, han har jeg ikke fået fat i. Men det tror jeg lige, det venter lidt med den der bummand der, fordi jeg kan godt mærke på det hele. Nu skal jeg bare lige få koncentreret mig om at få min maskine op at køre igen, og så skal jeg have solgt nogle varer. Altså jeg har jo som sagt til den 1. september med at få tjene penge, og jeg har jo egentlig til at kunne betale ham hernede for det, han lavede. Det var jo 3.375.000. Så vidt jeg husker, og det er jeg ret sikker på. Men så er der stadig lige lidt vej op til den der med den Scania derovre. Hvis jeg skal have den. Det ved jeg ikke endnu. Nu får vi lige bakket den her bandit en gang her. Sådan der. Og der kommer ikke noget derovre. Bum, vi stiller den lige nok det der. Så kan vi også lukke den. Og så må vi hellere få trods ud af den der. Nå, vi tager geden og spænder... Og trailer på, og så kører vi over og læser noget af det derovre, der står derovre. Det bliver vi nødt til. Så er det i hvert fald gjort klar. Så kan jeg få det solgt i morgen, tænker jeg lidt i hvert fald. Så kan vi godt svinge rundt der. Åh, jeg har sat mine pallekrafter, det kan jeg ikke huske nu. De står vist til venstre, gør de ikke? Jo, de står derovre. Nu kan jeg ikke få den hen, kan det ikke? På grund af den der, jo, det kan, jo, vi kan bare smide den her, tænker jeg. Det må være fint der, sådan der. Det var den. Og vi går lige mange gange. Kan jeg nå at komme rundt til den der? Det kan jeg godt. Men jeg skal jo vende hele maskinen for at komme rundt til den der trailer der. Øj, jeg kommer noget skævt på her. Det ser jeg lige om ikke, det kan lade sig gå. Vi skal lige have den der nede. Sådan, mand. Mega godt. Og det er måske lige før jeg kan dreje rundt der. Det tror jeg faktisk, jeg kan. Ja, den er god nok. Ja, jeg tror, den er god nok. Så skal vi lige den der rundt der. Nu er der ramt det der blankværk derovre. Wow. Sådan der. Så skal vi lige have koblet på herovre engang. Nu vil vi lige have fået den langt nok tilbage. Bum. Så er det fremad her, dog. På fulde gardiner her. Vi tager den, vi kører ned den vej her, tror jeg. Ja. Udsyn til mit dejlige til min dejlige ting dernede. Ja. Ah, der ligger der en pæn del træer der, det må jeg da nok sige. Det er der ingen tvivl om. Men jeg har lovet at lave det for ham, og så bliver jeg jo også nødt til at holde det jo. Det kan jeg ikke rigtig være andet end bekendt jo. Så. Men det undrer mig stadigvæk med det der politi der. Jeg har lidt på fornemmelsen, der er nogen, der gemmer på et eller andet hemmelighed, som jeg ikke må vide. Jeg ved det ikke helt. I don't know. Nå, vi skal have den her ind af her. Så skal vi have den bog om, sådan der. Ja. Nå, jeg tror, vi gør det, at... Vi kører herover, så holder vi her.
Var det ikke det, jeg gjorde sidst, tror jeg? Sådan der. Så skal vi lige have den her om en gang. Nå, kan jeg have... Se, nu er jeg lidt... Skal vi tage de tynde og... Ved du hvad, jeg tror, vi tager de to lange her. Og så får vi sat den på i hvert fald. Nu skal jeg lige have de der helt ud, sådan der, ned og til. Sådan der. Kan lige have noget bånd på der. Kan ikke stikke af fra sig. Det duer ikke. Vi er altså lidt halvbedret i to i vægten dem her, så... Ej, det bliver skræmt. Det er... Jeg hader, når der ligger skræmt rundt omkring. Nå, nu skal vi lige have den her op en gang. Så får vi den her ned. Åh, jeg må ikke, den kan jeg stå. Det kunne godt være fedt, hvis jeg kunne have noget op foran, nemlig. Men det ved jeg ikke helt, om jeg kan. Ser vi, jeg kan godt lige komme lidt længere hen der. Og der har vi det over, der er ikke så langt derovre. Jeg må lige tage den der op en gang, så ved jeg, at vi kommer forbi. Sådan der. Det der, det var meget bedre. Kører vi lige den her hele vejen derovre, jeg tænker, så kan vi godt pille det der ud af. Ned med den der. Og så prøver vi lige at bakke lige så forsigtigt der. Ja tak. Ja tak. Så tror jeg også godt, vi kan have et par paller stående af de der beton sten derovre. Men der skal vi jo ikke trække sammen. Det var jo dumt. Det var jo mega dumt. Så får vi lige båndet på igen der. Det er altså smart med det der bånd derude, så det ikke stikker af, når man ligger og kører her. Nå, vi skal lige så tæt på som muligt her. Over derovre på den her år. Jeg tænker, at det der må være deromkring, er det ikke? Lad os se, hvor langt den her vinduesvisker, den er lige lidt i vejen der, synes jeg. Og vi skal nok lige en tand længere. Vi må lige have den der lidt op. Vi laver lige trikset ved at køre lidt herovre i, så den der. Jeg tror, jeg var lidt på den ned her. Kan jeg ikke det? Ingen problemer, mand. Og så skal vi bare lige lidt længere ind. Så, nu er den ved at være der. Ned med den der. Og til bagus. Wow. Hvad hænger jeg fast i her? Det kunne jeg godt lige tænke mig ved. Den der skal vi ikke have. Sådan der. Så er den del med god. Kan vi ikke have dem der om os? Nu er jeg jo noget tæt der jo. Jeg skal dele med, pas på ikke at banke ind i den der. Det er jo ikke gå i stykker jo. Så hvis man tager sådan noget beton der, det kan altså godt det, gå ind og gå i stykker. Hvis man tager det. Det skal vi ikke. Jeg kan lige se, hvor har vi dem derinde der. Vi skal lige have dem der til, tror jeg, sådan der. Så er den der på. Så er den her vej rundt her. Nu er vi bare lidt forsigtigt her. Simpelthen. Det skal nok gå. Ingen problemer. Den der kommer ned der, så rammer den ikke de derovre. Så det er finere. Det er, jeg tænker, vi kan sætte den her der, så bakker vi ud igen. Ved du hvad, vi kan også bare nøjes med at tage en, tror jeg. Det gør vi bare. Det er fint nok. Vi skal helst ikke ødelægge nu, så det dur ikke, at vi kan få gjort det. Kan vi lige have koblet på her. Sådan der. Og nej, det gjorde vi ikke. Vi skal lige lidt fremad her. Sådan der. Så kan jeg lige komme ud og få sat noget, noget bånd på her. Det er jo lidt med lejligt. Den der, og den der skal have. Og der. Så får den en dernede, og den kan lige få en der. Sådan der. Så er der styr på det tær der. Vi kan lige se, at jeg fik den fat derovre. Det gjorde den. Mega godt, mand. Så fitter vi det ud af, og nu skal jeg lige se, sådan der, jo. Det er fordi, jeg har sådan et vendegear på mit joystick der, for jeg har jo altid joystick i gang her, når man kører med den her bandit her, jo. Og det er der stadigvæk, så nogle gange så får jeg lige tryk på den på gear-knappen, nemlig. Det er altså fedt med sådan en gang vendegear i de maskiner her, det er mega sejt. Så tænker vi lige ham banditten her, så kan den der nå komme om det før, sådan der. Mega nice.
Den her, den stiller vi bare derhjemme. Fordi nu er det delen med tid til, at jeg skal holde fyraften. Og så skal jeg tilbage på hotellet, have mig et dejligt, dejligt bad, og så skal jeg godt nok ned og se, hvad der er på buffeten, fordi der er buffet i aften nemlig. Så det glæder jeg mig delen til. Det er ikke så tit, de holder buffet aften, men det er sådan noget med noget grill, og der er alt muligt godt. Det glæder mig til. Så det skal jeg dele med ned og have. Nøj, hvor skal jeg spise? Buffet, du. Ad libitum. Jeg kan bare ikke huske prisen på det. Og jeg skal også snart betale min regning igen op. Det er en er nok halvpeberet. Wow, så kommer vi ind der. Ja, tak. Mega godt. Det her, det kan få lov at blive stående heroppe. Til i morgen. Så skal jeg ned og have solgt det her. Nu skal vi lige have tænkt den der. Bum, stopper den der. Og så kan vi godt trække ud her. Og så står det klart. Det er mega godt, det der. Nu vil jeg finde over at tage min traktor. Og så vil jeg dele med køre hjem af. Men jeg håber, I er nyt afsnit. Jeg håber, I vil se mere i fremtiden. Fordi der kommer mere entreprenøren. Men der er kun én ting at sige. Det er, at vi ses forhåbentlig snart igen. Sådan der. Vi må nok hellere lukke døren, når vi kører hjem. Men kan I have det godt, indtil vi ses igen. Hej hej.